Velkommen til Tips og Tricks, afsnit 6, sæson 3. Vi har følgende tema i dag, kom godt i gang med Unikonta ABC. I dette webinar vil jeg gerne vise, hvor nemt det er at komme i gang med Unikonta. Vi har følgende emner, det er oprettelse af bruger- og regnskab, opsætning af firmaoplysninger og nummerserier, momsopsætning, gruppeopsætning, oprettelse af varer og kunder, og til sidst vil jeg vise, hvordan man opretter en hurtigfaktura. I dette afsnit viser jeg ikke, hvordan man konverterer regnskaber fra f.eks. C5, Now Economic eller andre programmer. Det vil vi gerne hjælpe dig med, og der kan du kontakte Konceptdata for yderligere hjælp. Men lad os komme i gang med at få startet Unikonta op, og vi starter fra begyndelsen af med at oprette en bruger. Og der går man ind på Konceptdatas hjemmeside og vælger produkter, Unikonta og Unikonta bestilling. Jeg vælger bestilling af Unikonta. Her kan man udfylde sine virksomhedsoplysninger, den e-mail, man ønsker at få sendt adgangssystem til, og sit login-navn. Hvis man har CVR-nummer, så kan man taste ind i systemet, og så automatisk søge efter det. Her taster jeg så mine brugerlogin ind og min password, og man kan altid ændre sit password. Jeg accepterer betingelserne og vælger opret ny bruger. Du kan nu hente Unikonta. Linket findes i den mail, du har modtaget fra Unikonta af. Så nu vil jeg starte Unikonta op. Første gang jeg starter Unikonta op, kan jeg vælge et nyt regnskab. Jeg kan nu vælge mellem 4 kontoplaner, som jeg ønsker at benytte. Jeg vælger en af dem. Jeg vælger Standard Mini. Inden man opretter sit regnskab, kan man trykke på kontoplan, og så kan man se, hvordan det vil se ud. Man kan selvfølgelig altid ændre den, når man har oprettet regnskabet. Det eneste, jeg lige mangler, det er lige at lave mit firmanavn. Og jeg vælger så opret nyt regnskab. Her ser man op, hvilket firma den skal starte op med standard, og jeg vælger firma 1 og vælger standard og trykker på OK. Og accepterer mine licensbetingelser af Unikonta og vælger godkend. Nu er regnskabet oprettet. Jeg mangler nogle få opsætninger for at komme i gang med Unikonta. Jeg vælger firma, firmaoplysninger. Herinde sætter jeg alle mine oplysninger op om mit firma. Hvis jeg har mit CVR-nummer, så kan jeg taste den ind, og så er den automatisk slå op i CVR-register og udfylde den. Og så kan man så rette de ting til, man gerne vil. Herinde der ligger også e-mailen til fysisk bilag, som der er lavet et webinar om tidligere. Det eneste lige mangler nu, det er, at jeg vil gerne have et logo på heroppe, så jeg kan se mit firma. Og så vil jeg også have et logo på til min hurtigfaktura, jeg skal lave senere. Og der går jeg op og vælger firmabilleder og siger tilføj. Det første, den spørger om, det er, hvad skal toplogoet være? Jeg vælger gennemse, og så henter jeg så min fil, den her firmalogo top, og så gemmer jeg den, og så den kommer heroppe et logo til mit firma. Jeg ønsker også at få tilføjet et logo til mine fakturaudskrifter, så jeg vælger firmalogo, siger nej til komprimering, gennemse igen, og så lægger jeg logoet på og vælger gem. Hvis jeg ønsker at se, om det er korrekt, så skal man stå på linjen og vælge vis. Her har jeg så mit firmalogo, jeg skal bruge til min udskrift. Hvilke moduler vil jeg benytte i Unikonta? Det kan man vælge nede under menuen Firma, Vedligeholdelse, slå funktioner til og fra. Bemærk, hvis man laver ændringer i opsætningen her, kan det indflydelse på ens abonnementspris. Her kan man tilvælge forskellige ting, man ønsker at benytte i Unikontaen. Ønsker man at køre lærerstyring, så vælger man det til ind i logistikmodul. Ønsker man at lave salgsorder, så vælger man ordermodul, indkøb, projekt, CM-produktion osv. I det eksempel her, der viser vi standard Unikonta, som er økonomidelen. Jeg vælger at gemme det, og nu er jeg klar til at starte Unikonta. I venstre side har vi menuen, hvad man ønsker at arbejde med. Vi har økonomi, som er bogholderiet. Vi har vores kunder, som er debitor, kreditor, lager og så firmaopsætning. Hvis vi for eksempel går tilbage til økonomien, vælger kontoplan,
trykker jeg på den, og så får jeg min kontoplan frem, som jeg indlæste, da jeg startede systemet op. Ønsker jeg at rette nogle ting, så kan jeg stå på linjen og vælge redigere. Og når jeg retter tingene til, så vælger jeg gem igen. Ønsker jeg at søge i Unikonta, så går jeg op og taster det ind, jeg ønsker at søge. For eksempel hvis jeg ønsker en konto, det her tillæg, så skriver jeg ordet til, står på den, og så kan jeg så rette den til. Hvis jeg trykker på krydset op, så får jeg hele min liste tilbage igen. Jeg kan også ændre afstanden eller længden af mine felter, og jeg kan også flytte rundt på dem. Og det gør jeg faktisk ved at trykke på venstre musetast, og så kan jeg flytte rundt på den her. Alt det har vi vist i tidligere webinar, hvordan man laver ændringer i ens layout. Ønsker man hjælp i Unikontaen, så vælger man spørgsmålstegnet op, som er Wikipedia. Jeg trykker på den, og den spørger så om, hvad jeg ønsker at få hjælp til. Det er for eksempel kontoplanen. Jeg trykker på OK. Og her kan jeg så se for eksempel, hvordan kontotyperne virker i kontoplanen. Jeg afslutter Wikipedia. I venstre side har man en plus-tast, hvis man har noget, man skal oprette meget hurtigt i programmet. Ellers kan man benytte de almindelige menuer ude til oprettelse og sletning og rettelse af ens data. I højre side har vi for eksempel en mand heroppe, og det er ens brugerprofil, hvor man kan ændre ens password, og man kan også ændre systemdato. Ønsker man afsluttende konto, så trykker man på krydset heroppe. Nu skal vi have vores nummerserie sat op, også kaldet bilagsserie. Det findes under økonomi, vedligeholdelse. Her har min bilagsnummerserie. Ønsker jeg f.eks. at ændre min salgsfaktura, så trykker jeg på den og vælger redigere. Da det første gang jeg starter op, så starter den jo ved nummer 1, og jeg ønsker så at starte med nummer 1000, så det ændrer jeg, og så vælger jeg gem. Hvis jeg synes, der er for mange menuer her for oven, så kan man altid trykke på krydset. Momsopsætningen i Unikonta er sat op på forhånd, fordi vi valgte en standard kontoplan. Men du kan se momsopsætningen nede under økonomi, vedligeholdelse, moms. Her på forhånd oprette momskoder. Salgsmoms det er U25, og når du køber varer er det I25. Ønsker man at ændre satserne, så står man på den og trykker redigere. Og hernede er det så 25%, som det er i øjeblikket. Her kan man se, hvilken kontonummer der vil bogføre det på. Og hvis man ønsker at se kontonummeret, så kan man overalt i Unikonta altid hoppe over på et kartotek ved at trykke på F6-tasten. Opsætningen af, hvordan det skal bogføres i finansen, findes under debitormodul, kreditormodul og lagermodulet. I det eksempel her vil jeg lige vise, hvordan det er sat op på varegrupperne, og det vælger jeg under lager, vedligeholdelse, varegrupper. Der er oprettet 2 varegrupper på forhånd. Den første er varegruppe for salg af varer, og den anden er ydelser, det vil sige, at man ikke ønsker at køre lagerstyringene på. Det er sådan, hvis man tilføjer nye varegrupper herinde, så hvis man ikke udfylder alt i varegrupperne, f.eks. salgskonti, købskonti eller moms, så vil den bruge den første heroppe, fordi der er kryds i standard. Hvis vi kigger på standardopsætningen, så kan man se, hvordan den vil bogføre vareforbrug og lagerafgang. Bemærk hernede, der er momsen sat på for indland, altså danske kunder, og det er U25, som jeg viste før, og købsmoms er I25. Hvis man sælger til EU-lande, så skal man oprette dem her, og hvis man sælger til udlandet, f.eks. Norge eller andre lande, så skal det udfyldes her. Man kan altid stå på en konto og se, hvordan bliver den bogført. Den bliver bogført på salgskonto, ikke momsregistreret, og så fremdeles. Hvis ikke det er udfyldt, så vil man få fejl i systemet. Men som udgangspunkt er det sat korrekt op. Ønsker du hjælp til det, kan du altid trykke på Wikipedia og få hjælp derpå. Eller er du velkommen til at kontakte Konceptdata for yderligere hjælp. Men lad os komme i gang. Det første vi skal, det er, at vi skal oprette en vare. Jeg vælger lager og varer. Herinde opretter jeg og vedligeholder mit lagerkartotek. Jeg vælger tilføje varer. Læg mærke til, at man kan trykke Ctrl N, hvis ikke man bruger musetasterne. Jeg taster mit varenummer ind, hvad varen skal hedde. Det er også den tekst, der kommer på fakturen. Herinde kan jeg vælge, hvordan skal den behandle den lagermæssigt set, og der er det så varer eller ydelse for timer. Hvis man ønsker at køre lagerstyring, så skal man vælge varer.
Men man skal også huske at sætte det til ned i vedligeholdelse i firmakartoteket, som jeg viste før, altså vælg funktioner til og fra. Nu kan jeg taste min kostpris ind på mine varer, og jeg kan også taste en salgspris ind på en vare. Og der er det sådan i Unikonta, der er 3 salgspriser, man kan vælge, og på selve debitoren ser man op, hvilken pris den skal benytte. Hvis man har flere priser, så kan man vælge noget, der hedder kundeprisliste inde i Unikonta, og det har jeg vist om i et tidligere webinar. Men det eksempel her er en kostpris på 1 krone, salgspris 5 kroner. Det eneste, jeg mangler nu for at få til at fungere, det er, hvordan skal det konteres rent regnskabsmæssigt. Og det gør man på gruppen, den der hedder standardgruppe, og så er den klar. Jeg siger gem. Jeg har 2 billeder, jeg gerne vil have vedhæftet mine varer, så jeg går op i vedhæfte filer, siger dokument, vælger tilføj, finder den på mit computer, siger gem. Jeg kan lige tilføje en mere. Sådan. Når jeg står på varen, så kan jeg trykke vis, og så kan jeg se den. Det jeg ønsker, det er, at når jeg står her på linjen, at jeg kan trykke på vis foto. Det virker ikke, når man trykker her første gang, fordi man skal fortælle, hvad for et foto man vil se. Så der går man hen og vælger varen, siger redigere, trykker på foto her, og siger, at jeg kan godt tænke mig foto 2, vælger gem, og siger vis, og så viser den vare. Jeg vil lige tilføje en vare mere, og det er så et konsulent, altså en timepris, jeg vil have på, og den ønsker jeg at køre lærerstykken på, så det er en ydelse, og jeg vælger så hernede, at den for eksempel koster 100 kroner. Og hernede vælger jeg så ydelse, altså ej lærer, hvordan den skal bogføres i bogholderiet, og vælger gem. Nu har vi oprettet en vare. Vil du vide mere om, hvordan man opretter varer i Unikonta, er du velkommen til at se tidligere afsnit af webinar. Linket vil komme sidst i det her program her. Men lad os få oprettet en kunde, også kaldt debitor. Jeg vælger debitor. Inde i debitor, der opretter jeg vedligeholder min debitor. Jeg ønsker at tilføje 2 kunder, så jeg siger tilføj ind og opretter den første kunde. Den første kunde ønsker jeg at give det her kontonummer, og man kan altid ændre kontonummeret inde i Unikonta. Taster hvad firmaet hedder, og så er jeg mulig for at taste op til 3 adresser ind. Postnummeret taster jeg ind, og så systemet automatisk finde, hvilken by det er. Her er så muligt for at udfylde telefonnummer, kontaktpersoner, e-mail til kontaktpersoner. Faktura-e-mail, det udfylder man herop, så Unikonta automatisk sende e-mail til kunden. Det nu mangler, det er at få, hvordan den skal konteres på, og der skal man vælge en gruppe, og der tager den gruppe, som er standardoprettet i systemet. Jeg har også betalingsbetingelser, jeg kan vælge. Jeg trykker her, og jeg kan vælge for eksempel netto 8 dage. Hvis jeg ønsker selv at oprette vedligeholde nogle ting, så kan man altid stå på et felt, der har en relation, for eksempel her ved betalingsbetingelser, og så tryk F6. Jeg trykker på F6 nu, og så starter den betalingsbetingelserne op, og så kan man redigere den, hvis man vil det, eller tilføje nogle andre ting. Jeg er tilbage i mit debitorkartotek. Det eneste, jeg mangler nu, det er lige at fortælle, hvilken prisliste den skal bruge. Og herover der er så salgsprisliste, og der vælger jeg så pris nummer 1. Jeg gemmer min nye debitor. Jeg skal lige tilføje den sidste debitor. Har man CVR-nummer på sin kunde, så kan man taste den ind i Unikonta. Så er Unikonta automatisk hente den over ved CVR-registeret. Jeg taster kontonummeret ind, og jeg har så min kundes stamdata. Det eneste, jeg lige mangler, det er jo at lave et kontonummer i mit system. Så jeg tager lige telefonnummer, kopierer den op i kontonummer, og så skal jeg også have debitorgruppen på, betalingsbetingelser, og selvfølgelig hvilken salgspris den skal bruge, og det er jo så salgspris 1 over for lagerkartoteket. Så nu opretter jeg kunden ved at sige gem. Nu har jeg oprettet 2 kunder i mit debitorkartotek. Jeg ønsker at få dem skrevet ud. Det er sådan i Unikonta, det man har på skærmen, det er det, den udskriver. Men jeg har nogle felter, jeg ikke ønsker at få ud. Så jeg trykker på overskriften, og med venstre musetast holdt nede, så løfter jeg den op, og så forsvinder den på skærmen af. Så jeg får lige bygget min liste op, som jeg kan bruge. Sådan der. Og så vælger jeg udskriv.
Og den her liste kan jeg så bruge til min sælger eller mig selv. Man har også mulighed for at vælge Excel-regner til udskriften. Men alt det her, det kan du se mere om i et tidligere webinar om Unikonta. Nu kan vi lave den første faktura i Unikonta. Der findes også salgsordre i Unikonta, hvor man kan gemme sin faktura til senere fakturering. Men i det eksempel her, der vil jeg vise, hvordan man laver en hurtig faktura. Og hvordan gør man det? Jo, jeg går ned under debitor og vælger hurtig faktura. For at lave en hurtig faktura, så skal den jo selvfølgelig vide, hvem der skal have fakturen. Så jeg taster navnet ind på den kunde, jeg vil sende fakturen til. Her kan man så trykke på de forskellige ting. For eksempel hvis man har nogle referencer, man vil have på, så kan man trykke det her. For eksempel vores referencer eller deres referencer. Under ordre hernede, der kan jeg så ændre selve betalingsbetingelserne. Den har selv fundet de der 14 dage, som vi oprettede på debitoren før. Det jeg nu vil, det er, at jeg går ned på min varenede, taster varenavnet ind, og hvis jeg har varenummer, kan jeg selvfølgelig taste den ind, men nu kan jeg taste den ind. Den pizzabakke er oprettet, den er her, og kunden vil så købe 200 af dem af 5 kroner, fordi den tog i pris 1. Hvis jeg ønsker at lave en linje uden varenummer, så kan jeg taste den her, og så kan jeg taste de ting ind, jeg vil til kunden. Jeg har også mulighed for at lave noget, der har et notat herovre, og der kan man skrive alt det, man vil til kunden. Nu har jeg lavet min faktura til kunden, og det eneste, jeg mangler nu, det er at få udskrevet fakturen, så jeg vælger opret faktura. Den spørger, jeg ønsker at se den, inden jeg skriver den til kunden, og det siger jeg lige ja til, så kan jeg lige vise, hvordan den kommer til at se ud. Hvis vi har oprettet e-mail på kunden, vil den automatisk maile den til kunden, men ikke når vi simulerer. Simulere, det betyder, at man bare lige vil kigge på den. Så jeg vælger generere, og så kan jeg se her, hvordan den vil se ud. Og læg mærke til det logo, der er herovre. Det er jo det, jeg satte op i starten af webinaret. Men den er fin nok, den her faktura her. Så nu laver jeg en rigtig faktura. Så siger jeg opret faktura, fjerner simulering, og så siger jeg generere. Og nu laver den så fakturen til kunden, faktura 1, på bilagsnummer 1000, som jeg satte op i starten af webinaret. Det er jo så en kort introduktion til, hvor nemt du kan komme i gang med Unikonta. Som nævnt før, har vi lavet nogle andre webinarer om, hvordan du kan benytte Unikonta. Det findes på vores hjemmeside, og der har vi også emneinddelt det. For at finde det, går du ind på vores hjemmeside, og du vælger genveje nederst på siden. Der finder du Unikonta Videoguide, og der går du så ind og udfylder søgefeltet efter det, du ønsker at søge efter. Det var så tips og tricks afsnit 6, sæson 3 denne gang. Tak fordi du kiggede med, og fortsat god dag.